igennem lang research fundet ud af, hvilke blomster og planter, der faktisk er de mest populære til at forskønne det offentlige rum i hele verden. Og så har jeg kigget meget på den historie, hvor de her planter stammer fra, og hvor hele den her æstetik, som europæerne jo har kolonialiseret resten af verden med, stammer fra. Mange af de planter, som i dag er de mest populære til forskønnelse af det offentlige rum, kommer faktisk fra tropiske eller subtropiske klimaer. Og så den sidste. Ja. Skal vi tage den? Jamen, den første del af Notes on the Most Beautiful, som er baseret på et arbejde, jeg har lavet i Kairo, lige før revolutionen brød ud. Det vil sige, i slutningen af 2010 lavede jeg det. Og det handler om det offentlige rum i Kairo. Og så har jeg jo faktisk også tænkt, om det er specielt nordisk at interessere sig for det offentlige rummet. Og tro på det offentlige rummet. Er det meget nordisk? Er det fordi, vi har et velfungerende offentligt rum? Altså det er sådan nogle spørgsmål, jeg selv har tænkt over.